Hej, mit navn er Thomas Rode, og jeg er SEO-specialist i Nosatco, og velkommen til dagens videoblog. I dag der skal vi tale lidt om sitelinks, eller som Google kalder det på dansk, websitelinks, eller websidelinks. Og det er de links, man kan få frem under sit søgeresultat, når der bliver søgt på ens brandnavn, eller hvis der bliver søgt på ens webadresse, som jo ikke nødvendigvis helt behøver at være den samme. Men det, man kan sørge for at få frem, og man kan være heldig at få frem ved at arbejde med det, det er lidt ekstra resultater nedenunder ens faktiske links. Og jeg kender det sikkert godt. Det er typisk mellem 4 og 6 links, hvor der står sådan noget som forside og kontakt og referencer. Og vi har lavet her et eksempel med Egons bryllupsbilleder, hvor han så har, når man søger efter Egons bryllupsbilleder, så får man 4 ekstra links under det faktiske søgeresultat, som så i vores tilfælde er billeder, kontaktlink og et link til referencer, og så et enkelt til forsiden, som der faktisk også ligger øverst oppe. Hvordan får man så de links frem? Det skal der et par enkelte parametre til. Det ene er, at Google skal først og fremmest forstå, hvad dit brandnavn er. Og det første, du kan gøre, er at prøve at søge efter din faktiske webadresse i Google, for at se, hvad får det ligesom frem. Det næste, du så kan gøre, det er at prøve at søge efter, hvad dit brandnavn er. Vi kan tage et eksempel her. Hvis Egons firma nu hedder Egons Billeder, men hans webadresse hedder Egons Bryllupsbilleder, så skulle det gerne komme frem for begge to, hvis Google forstår, at hans brand er Egons Billeder, selvom hans webadresse hedder Egons Bryllupsbilleder. Og det, han så kan gøre for det, det er jo så, bliver hans brandnavn brugt i titlen på forsiden, bliver det linket til fra en masse andre sider ind til hans side, så Google ligesom forstår, hvad det er, at selve navnet på siden hedder, er for uden hvad selve domænet er. Det næste er, at man skal have en klar struktur på sin side. Det skriver vi lige ned her. Der skal altså være en forside, der skal være undersider, og under de sider skal der være andre sider, hvis det er sådan, den er bygget op. Altså man skal have, Google skal forstå, at din side er bygget op som sådan en sidetræ med menupunkter, som er vigtigere end andre, som er højere placeret oppe, som har undermenuer, som måske har undermenuer. Og det gør man blandt andet ved at sørge for, at man i sin URL-struktur, nu har vi lige ikke en side her, .dk/, så har en side, der hedder billeder, og under den er der så undermapper, eller undersider, og det samme med referencer, og kontakt og forside osv. Altså en klar struktur, så det ikke bare er en flad struktur med alle siderne bladt ud, og så selvfølgelig med at gøre det meget lettere, hvis man har webadresser og URLs, som er klart opdelte i kataloger og sidenavne. Det, som man ikke kan med Google sidelinks eller sitelinks, det er at fortælle Google, hvilke links man gerne vil have frem. Man kan dog fortælle Google, hvilke sitelinks man ikke vil have frem, og på den måde kan man jo så manipulere sig frem til at få præcis de links frem, man gerne vil have. Det gør man ved at først og fremmest at tilmelde sit websted til Google Webmaster Tools. Og inde i Google Webmaster Tools værktøjet, som er gratis at bruge, der er der et menupunkt, der hedder webstedskonfiguration, og under det er der et menupunkt, der hedder websidelinks. Og herinde kan man tilføje adresser på links, man ikke vil have herinde, eller som man gerne vil have nedrykket herinde. Så lad os sige, at du har et ekstra link heroppe stående, som hedder om Egon. Og det er faktisk ikke særlig vigtigt for dig, hvis du er Egon. Du vil hellere have billeder og kontakt og referencer fremme, og referencer kommer slet ikke op. Så går du ind og tilføjer den her side inde under websidelinks, under websidskonfiguration, og fortæller, at den her side skal rykkes ned, hvis det er, at du får de her links frem. Og jo flere af de ikke ønskede, du får ned, jo flere af de ønskede kommer så op, fordi der lige pludselig er huller, de kan fylde ud. Og det, som Google bruger til at bestemme fra start af, hvilke links det er, den gerne vil have op, det er, hvad Google opfatter som de vigtigste sider på dit site. Og det er sådan noget med, hvor mange gange linker du selv til det, hvor mange gange linker andre mennesker ind til det. Så det kan godt være, at de sider, du synes er vigtige, ikke er de sider, som Google opfatter som vigtige. Men der kan du altså bruge Google Webmaster Tools til det. Det var alt. Så prøv at teste, hvilke sitelinks du har. Og hvis det er, du ikke er helt tilfreds med dem, så kom i gang med Google Webmaster Tools, få dem justeret. Og husk, at den tekst, der står hernede under de forskellige, det er metabeskrivelsen på de respektive sider. Så den kan du også begynde at optimere, hvis du vil. God fornøjelse. Tak for i dag.